Så hvad... Man starter med at tage sådan en helt almindelig ævespark nede fra gartnervangen af. Pose. Så fylder du flasker i den. Ja. Og hvad var det, vi skulle lave af det? En sækkepude. sæk- Mærket ævespark. I dåsen. En sækkepude. Så når man har fyldt flasker i, så tager du en anden pose fra net ævespark. Så skal man være så positiv og putte posen i. Sådan her. Og så har man en hjemmelavet sækkefuld af mærket ævespark. Du har ikke lige ødelagt alt vores pand, vel? Og så kan man simpelthen sidde og nyde filmen.